Hej alle sammen. I dag der laver jeg en Create Sim, og det bliver så en Tumblr Girl. Og jeg bruger en masse CC, hvis ikke alt CC. Og det er i speed lige nu, som I nok kan se. Og vi laver lige ansigtet lige nu, og jeg ved ikke helt, hvad jeg skal sige. Så I kan bare se med, eller hvad det er, man siger. Jeg tænkte, at jeg ville lave en Create Sim, men det skulle være en meget CC'et Create Sim. Og så tænkte jeg, at det skal være en Tumblr Girl. Jeg ved ikke helt hvorfor, det tænkte jeg bare. Hun blev rigtig flot til sidst, synes jeg i hvert fald. I må gerne skrive noget i kommentarerne, om I også synes, at hun blev så flot, som jeg nu synes, at hun blev. Jeg synes i hvert fald, at hun blev den flotteste. Altså ikke den flotteste nogensinde, men hun blev virkelig, virkelig flot. Og jeg er lige i gang med at finde nogle tatoveringer til hende lige nu. Og snart begynder jeg med tøjet. Jeg kunne ikke helt beslutte mig for, om hun skulle have en tatovering. Jeg tænkte, ja, det gør vi. Og nu er vi så i gang med tøjet. Og jeg tænkte, at hun skulle have så en tanktop, men ja, jeg var ikke helt enig om mig selv, fordi det er første gang, jeg prøver at lave en Tumblr Girl. Så der kan I se klippet, det er fordi, at jeg virkelig brugt bare sådan næsten 4 timer på hende der. Ej, okay, måske ikke lige 4 timer, men jeg brugte virkelig lang tid på hende. Og nu kan I se, nu blev skærmen mørk. Det var simpelthen fordi at mit Sims valgte at gå ned. Og så skyndte jeg mig op med det igen, så snart at jeg kunne. Mit spil, der stod simpelthen Sims 4 holdt op med at fungere, så jeg blev lige nødt til at klippe. Altså det stod der lige før, der hvor jeg lavede Simmeren, så jeg blev lige nødt til at klippe og lave hende helt fra ny af. Men jeg kiggede bare tilbage på videoen og så næsten hvordan den så ud, så jeg har nogenlunde lavet hende igen. Så jeg er ved at have nogenlunde fundet hendes tøj. Jeg var ikke helt sikker på, hvad den der piercing, om hun skulle have en på eller ej. Fordi at, det var jeg bare ikke helt enig med mig selv om. Og jeg synes, hendes øjenbryn, det skulle være nogle CC, fordi at de var altså virkelig fine. Og nu er jeg i gang med hendes formelle tøj. Og det brugte jeg rigtig lang tid på, men jeg brugte selvfølgelig også lang tid på den der, på hverdagstøjet. Men jeg har fundet en hat, fordi jeg synes, hun ser så fin ud med en hat. Jeg ved ikke hvorfor, at jeg er begyndt at bruge meget hatte i Sims. Dem synes jeg bare var rigtig fine. Og jeg kan ikke bestemme mig med det make-up og de øjenvipper, jeg skal bruge. Det er et... Jeg hader, når jeg bruger bare sådan 100 år på at lave en simmer. Og det kan jeg virkelig godt, fordi for eksempel den her, den tog sådan for eksempel en time eller en halvanden at lave. Så jeg har virkelig lavet det fuld speed, og noget af det har jeg også bare klippet væk, fordi det tog så lang tid at finde ud af. For eksempel det der med hverdagstøj, det var virkelig også bare det sværeste at få på. Skal hun lige have sin piercing på igen? Det der hår. Jeg elsker mit CC-hår. Alt det der. Jeg synes virkelig, det er... I love it. Jeg elsker CC. CC er den bedste opfindelse til Sims. Det synes jeg virkelig. Ja, og lige nu er jeg i gang med at finde noget hår til hendes sport. Og der tænkte jeg, hun er da grim. Ikke for noget, men er grim, når man har briller, men bare lige til hende, så det ikke så pænt ud. Fordi jeg har jo også selv briller, så jeg ville være lidt dum, hvis jeg sagde, briller de er dumme. så var jeg jo også selv dum, hvis det var, jeg sagde det. Fordi hvis jeg sagde, alle dem der briller, der er dumme, så ville jeg jo også selv have, så ville jeg jo også selv være dum, fordi jeg har også briller.
jeg kunne ikke helt beslutte mig, om jeg skulle bruge en hat til det her. Jeg synes, det så meget fint ud med den der sløjfe. Men jeg skulle lige have fundet noget hår, der så pænt ud til den sløjfe. Og jeg kunne ikke helt bestemme, om jeg skulle have den der hat på, eller sløjfen. Ja, så... Ja. Jeg rykker lige lidt med kameraet. Lige nu kunne jeg se. Sådan der. Og det skal lige siges, at jeg har filmet det her. Og lagt lidt musik til. Og nu, der filmer jeg det bare igen fra min computer af. Jeg filmede det her med min computer. Så lagde jeg lidt musik til. Og så nu filmer jeg det med min iPad igen, mens jeg sidder her og snakker lidt. Og så kigger jeg sådan efter, hvad var det, jeg lavede der og sådan noget. Så ja, det er derfor, I kan høre mig, og I kan høre lidt musik i baggrunden. Ja, yeah. Og vi er i gang med hendes badetøj. Jeg skulle til at sige vores badetøj, men nej, hendes badetøj. Og ja, jeg synes simpelthen, hun blev så fin. Det har jeg også sagt nogle gange, men det blev hun altså virkelig. Ja. Jeg zoomer lidt ud, fordi jeg filmer jo med min iPad lige nu. Så ja, jeg skal lige sådan der.